Super. Jamen, velkommen til, Marie-Louise. Ja, tak. Øhm, jamen, grunden til, at jeg laver den her video i dag, det er fordi, at der er sikkert er en masse af mine følgere, som ikke helt ved, hvad det er for noget, en form for healing, jeg laver. Den healing, som jeg tilbyder, som hedder energihealing. Mm. Og det kunne jeg godt tænke mig at fortælle lidt nærmere om. Og så senere har jeg en klient med indover, som har eller er i et forløb hos mig på nuværende tidspunkt, og har været det igennem en længere periode. Så ja, energihealing af Kenneth Nielsen. Det, det foregår på den måde, hvor at det er jo selvfølgelig fjernhealing. Det er noget, hvor at jeg sidder, hvor jeg sidder, og min klient sidder så, hvor min klient sidder. Så vi er ikke i fysisk kontakt med hinanden. Og det foregår på den måde, at jeg hver morgen ringer, og så laver jeg noget energi. Jeg ringer til min klient, og så siger jeg laver noget energi. Jeg siger enten nogle forskellige ting, eller jeg guider min klient til at lave noget energiarbejde. Og det har jeg så dig med i dag, Marie-Louise, som vi stødte på hinanden for, er det cirka halvanden år siden? Ja, det er cirka halvandet år siden. Ja, igennem Det var i januar, at ja, vi startede, tror jeg. Eller i slutningen yes. af januar, ja. Og det var igennem en Facebook-gruppe, noget Danmarks Spirituel Fællesskab, eller noget i den retning. Mm. Og du kom ind jeg tog dig ind som prøvekanin. Jeg kørte nogle testpersoner og prøvekaniner på daværende tidspunkt. Og i den forbindelse der blev du så udvalgt. Og Mm. vi kørte de her 14 dage, og så valgte du egentlig at gå i et længerevarende forløb med en udfordring, som du havde i dit liv. Og Ja. jeg ved ikke, om du vil fortælle nærmere om, hvad det var for en udfordring. Er det en udfordring, du havde, eller er det noget Det familie, er, eller... ja, det er min søn, som er 14 år, som har epilepsi, og har været meget plaget af det. Haft rigtig mange anfald, og også, jamen, altså så slemt, så det ikke var til at have nogen dagligdag. Øhm, Ja, så det var ligesom derfor, at jeg søgte noget hjælp. Ja, ja, og jeg kan også den dag i dag huske dit opslag, fordi det var, tror jeg egentlig faktisk, det var det, der fangede mig lidt, det var, at du havde lavet et opslag Ja, omkring det her og de udfordringer, og hvor voldsomt det egentlig var, det han var ude i. ja. Eller hvor fanget han var i den her udfordring. Og ja, hvor han havde en masse, hvordan han havde en masse anfald af det her epilepsi. Ja, korte anfald, men rigtig mange. Da det har været aller værst, har han haft over 100 om dagen. Og så kan man jo ikke foretage sig særlig meget, og man bliver jo træt og ukoncentreret, når man ellers er til stede, ikke? Det er klart, ja. Øhm, så det har været, altså han går heller ikke fuld tid i skole. Det gør han stadigvæk ikke, men har igen fået det så meget bedre. Ja, Og vi har selvfølgelig forsøgt igennem mange år at medicinere ham ud af det. Prøvet al slags medicin. Øhm, ja, og så når man jo til sidst til det punkt, man er nødt til at søge andre veje. Og det var så inden for, altså, fordi han selv er sådan et sensitivt barn, der kan mærke utrolig mange ting omkring sig, så blev jeg jo mere og mere opmærksom på, at det var ikke noget, altså medicin kunne ikke hjælpe ham. Der skulle noget andet til, for at give ham ro i hans nervesystem. ja. Ja, Ja, jeg kan huske, da vi snakkede sammen, vi lavede jo en video allerede, eller da vi startede tilbage i februar måned,
lavede ja, vi sådan en startvideo. Der kan jeg huske, der fortalte du mig, at der havde I lige oplevet en rekord i, hvor mange anfald han havde mm, haft på en dag, og der var det 75. ja, det var dem, jeg havde set. Ja, ja, det var dem, du havde set, ikke også? Ja, ja, ja. Ja, fordi at det er klart, når der er så mange, når man ikke kan se alle sammen. Men ja, så ja, det er faktisk rigtigt. Det kan jeg godt Ja, huske, når du ja, siger ja, det. Ja, så det var et meget svært sted, vi var der. ja, ja. Har han det i dag, Han har det rigtig godt. Nicolas? Ja, Vi ser stadigvæk anfald, men han er glad og overskudsagtig, fungerer godt i skolen. Øhm, jeg kan se, at han udvikler sig. Altså blev sådan en rigtig stor teenager. Nu er han jo 14,5. Øhm, jamen, bare inde i en god udvikling. dejligt. Og ganske få af de der små anfald om dagen. Ja, Ja, okay. Så vi er nede på, hvad skal man sige, da vi startede, der var det omkring de her 75, som du siger. Hvor mange har han? Så det er måske svært at sige sådan, men hvor mange har han sådan cirka i gennemsnit, efter vi har arbejdet på det her ja, det skal være, det skal sige det, vi har arbejdet sammen i halvanden år, hvor du har været i forløb. Godt og vel ja, halvanden år, hvor jeg har ja, ringet til dig hver eneste morgen, og vi har lavet det her energi. ja. Jamen altså, hvis det er en rigtig god dag, så er det i hvert fald under 10. Okay, Ja, dejligt. ja, så det er virkelig dejligt. Ja, Og ja, også bare det der med, at man kan mærke, at han har det der overskud. For det er klart, han havde slet ikke det overskud dengang. Så han har sådan meget mere, ja, jamen, glæde, og altså er glad og ja, har gået på mod for de ting, han skal. dejligt. Det glæder mig virkelig at høre. Og ja, du er jo stadigvæk i forløb, og vi fortsætter Ja, med at lave det her energi, indtil vi får det resultat, vi gerne vil have. ja, Øh, det kan være, at jeg måske lige skal fortælle seerne derude, at nu ved jeg ikke om Nicolas, han har vist fået det at vide på et tidspunkt, at vi laver de her ting på ham. ja, Men i starten, der nævnte jeg for dig, der holder vi det bare for os selv. mm, Og det kan måske virke lidt mærkeligt, men måden det her det fungerer på, det er, at jeg ringer til dig om morgenen, og så laver jeg noget energi via nogle ord og sætninger, jeg siger til dig, mm, og så får vi et resultat over i din søn. mm, Øhm, det er ikke altid, det kun er ord og sætninger, det kan også være nogle guidnings, jeg laver til dig. ja, Blandt andet det, vi kører i øjeblikket, hvor jeg beder dig om at sende noget kærlighed og nogle forskellige ting over i Nikolas. Og på den måde, så får vi nedbrudt nogle af de her energier i hans mm, underbevidsthed, som er mm, årsagen ja, til det her epilepsi og de her anfald, han har så mange af, som så heldigvis er blevet bedre. mm. Så jamen, og hvordan oplever du det her, vi har, den her snak, vi har med hver morgen, eller det er jo, det kører jo egentlig meget, Ja, nu er det jo blevet en rutine, så det er jo bare sådan, nå, men så ja, går jeg her, og det er faktisk her, så lægger jeg mig lige heroppe på gulvet, og sådan lige trækker vejret dybt, og ja, og det, jeg synes, det fungerer godt. dejligt. Det er blevet en god vane, kan man sige. Ja, fedt, fedt, Ja, fedt. Ja, og til scenen ud kan man jo sige, at det her, det er ikke noget som, at med sådan en stor udfordring her, eller bare udfordringer generelt, at det er noget, man bare lige løser på en uge eller 14 dage. Der nej, skal, der skal opbygges noget energi, noget momentum for at få nedbrudt de her energier. ja, Og det tager tid. ja, Øhm, men man kan sige, i bund og grund er det jo faktisk dig, der egentlig løser opgaven, og har løst opgaven indtil videre, ja, via de her ting, vi gør. Hvor ja, jeg så og sidder. så, Undskyld. ja, jo, men jeg vil bare sige, at det føles også rart, selvom jeg godt ved, at
at en morgen, det er jo ikke det, der løser det, men det er jo det samlede billede, der ligesom gør, at vi kan sende sådan den der styrke til Nikolas. Nemlig, Og det føles ja, rigtig, rigtig rart og giver rigtig god mening at gøre det. ja, ja. Ja, for man kan sige, som jeg siger, det er jo egentlig dig, som der laver hovedparten af Mm, energiarbejdet. Jeg er bare med til at hæve dig på vibrationen, ja, rent energimæssigt, så det energiarbejde, vi laver, det trænger igennem, kan man sige. ja. Så ja, hvad kan vi ellers komme ind på? Hvad det hedder? Jo, det er, altså ja, det er ikke noget som, at der bare lige sker fra den ene dag til den anden. Og Mm, når jeg tager mennesker ind normalt til det her energihealing, så anbefaler jeg, at man som minimum sætter 6 til 12 måneder af. mm, Altså man skal, ja, så sådan, og jeg kan ikke sige på forhånd, og det er også det, jeg sagde til dig fra starten, jeg kan ikke sige på forhånd, at det her er noget, der tager en måned, er det noget, der tager et år, eller er det noget, der tager 2 år. Men mm, bliver vi i processen og laver de her ting, så kommer resultatet, når det kommer. mm, Altså når vi har ja. fået bygget nok energi op omkring det. Så ja, og har jeg andet, jeg kunne... jeg tror egentlig ikke, jeg har andet, Marie-Louise. Nej, Det var nej, bare lige sådan en kort lige snak omkring, hvordan jeg laver det her, hvordan det foregår, og så også lige have dig med ind over, som er i forløb og har set og mærket de her resultater. ja. Dejligt. Jamen, så vil jeg sige tak, fordi du deltog, Jo, tak. og vi snakkes så ved i morgen tidlig. Ja, det gør vi. Jo.